Jeg sidder her med Bianca og med Maja, som er mor og datter. Og de er en rigtig god historie, fordi de er kommet til os fra en minkfarm, fordi at minkfarmen den skulle nedlægges, heldigvis. Og de her hunde de har gået vagt på stedet, og nu havde de så ikke noget job og ikke noget hjem. Så heldigvis har ejerne rakt ud til os og spurgt, om vi kunne hjælpe. Og Bianca og Maja er jo rigtig skønne hunde, så vi glæder os rigtig meget til at finde dem et godt hjem. Bianca her, moren, er 8 år gammel, og hun har nogle småting. Hun har nogle tænder, der skal tages ud. Hun har en lille smule brystkræft, som vi skal have opereret ud. Og så kan I se, at hun har fået taget en gammelkrone blodprøve her til morgen, bare for at sikre, at der ikke er noget andet galt. Men snart er de begge to klar til at finde nye hjem. Så tusind tak til alle jer, der husker, at vi er her for at hjælpe dyrene. Og I må rigtig gerne ringe, hvis I også har et dyr, som vi kan hjælpe med at redde. Ja, de skal reddes. Det skal ikke.